er fantastisk. Ja. At der er en dansker, der hører sit barn. Præcis, ja. Som der hjælper med mig at lave musik til for 10 år siden, altså nogle år efter, jeg havde skrevet de her antikke sange faktisk. Så bad mig at lave musik til en forestilling, som hed, som er baseret på den samme historie som Historien om Soldat, hvis I kender Stravinskis Historien om Soldat, så er den samme historie, den hedder noget andet på italiensk, der hedder den Soldaten og Englen og Djævlen, så det kan huske. Ja. Så er der en regnfølge, men det var de tre. Englen og Djævlen og Soldaten. Og fra den historie, har vi en lille ekstra, som er en kærlighedssang, hvor soldatens kæreste sidder og længes efter, at han forstår ikke, at han ikke kommer hjem. Og djævlen har jo snydt ham. Det var ikke to, det var ikke tre dage, det var tre år, han blev. Så derfor så savner hun sin soldat, og det skal hun om i brev, og det her, det er brevet.
Og jeg kan godt lide Lasse Lægten, der bliver lidt tyk.